Ej. Seriøst? Ej, nej. Ej, har de været i slagsmål igen? Ej, fuck, hvad nu seriøst. Jeg er nødt til at skrive. Det er Frank Ocean og Chris Brown. Eddermame. Ej, sig det, hun skal altså lige vide det her seriøst. Så lige Chris Brown. Ej, jeg kan slet ikke. Ej. Ej. Ej, nej, hvor er det slot i det der? Ej, det kan jeg slet ikke. Ej, det kan jeg slet ikke simpelthen. Ej. Gå jeg så lige og tjekker Mika der. Ej, yes mand, hun har fået det profilbillede. Endelig hvor hun faktisk er pæn, altså. Jeg vil lige sige, den det. Ej, hvor er det? Louise, der er mad nu. Ja, kommer lige om lidt. Du skal altså komme nu, mens maden er varm. Der er mad nu, Louise. Jeg har altså ikke engang med noget. Ved du hvad, du skal altså komme ud og sidde og spise. Det er nu, der er mad. Nå, hvordan har din dag så været i dag? Det var fint nok. Hvad har du lavet? Spændende ting. Fra skole. Lektier. Nå. Men har du mange lektier på? Ikke fag. Har du nogle store opgaver her til næste stykke tid? Hallo? Har du nogle store opgaver her til næste stykke tid? Hvad er det for nogle opgaver? Hallo, vi sidder faktisk og prøver at føre en samtale her midt under maden. Ej, nu ligger jo også den telefon nede. Vi sidder her midt under maden og prøver at holde en samtale. Vi kan godt lige prøve at være lidt social her med din mor. Ved du hvad, du kan bare gå ind på dit værelse, hvis du hele tiden skal være sådan der. Okay. Gå! Jeg gider slet ikke se på dig. Nej, fuck, jeg skal lige tjekke Instagram. Ej, fuck hende. Så hun sammen med ham. Hun ved godt, at jeg kan lide ham. Og hun skulle være min bedste veninde, altså, som bare skrev my new boyfriend. Fuck en møgso. Altså, slet ikke. Ej. Ej, hvor hun dum, altså. Så hun bare har været inde og så skrive en tweet om det. Det er så strengt, altså. Ej, vi skal altså lige ind og hente vores jakker. Jeg er ude. Ja, det var mega nederen. Ja, jeg tænkte også lidt, what the fuck. Ja, det kan jeg virkelig godt forstå. Ja. Hvad er det? Fuck, mand, jeg har glemt mobil. Kan du ikke bare tage den i morgen? Nej, jeg kan ikke tjekke Facebook, Twitter, Instagram og alt det der, altså. Men altså, vi skal nå, vi skal nå i bus. Vi kan ikke bare gå. Ej, har du set, at det... Ja, jeg så det godt. Ja. Tal du det? Ej, jeg var bare... Altså, jeg synes bare, det er vildt frækt derhenne, altså. Det er da mega tørt, at du ikke engang snakke med dig om. I mindste kunne have bare sagt det, det havde jo været lidt, altså... Ja, det kunne have været lidt pænt, man gjorde, ikke? Ja, præcis. Ej, skal vi gøre skridt lidt igen? Jo, god idé. Ej, hvad for det? Du er så fucking klar. Hvorfor går han ned? Ja, meget. Det er jo helt sindssygt. Hun ved sikkert ikke, hvad hun skal skrive, altså. Ja, selvfølgelig. Hvad har hun skrevet? Jeg kan ikke gøre for, at vi fik skrive sammen. Ej. Så. Og sådan der.
Cecilia? Ej, det er vanskeligt. Ej, hvad fanden har du gang i? Hvad får du gang i? Hvad fuck har du gang i, Mads? Skal du på Facebook og alt muligt? Ja, folk så skulle vide, hvor nederen du er. Ja, det er jo ikke kun mig, der er nederen, vel? Du er min bedste veninde, og så er du bare sådan en fucking stikkersvin. Jeg er på med eks-bedste veninde. Ja, du ved, det er bare Sille, altså hendes fucking kæreste. Altså, vi er de bedste veninder mere. Ej, det kan jeg selvfølgelig godt forstå. Du fortjener dig ikke, når du bare gør sådan noget. Så skal bare skrive hjem til mig. Ja, lad os gøre det. Ej, jeg kan godt nok skrive til hende. Hey, søde. Nej. Skal vi ikke snakke om tingene? Hjerte. Jo, det synes jeg. Jeg blev bare ret ked af det. Ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Men skal vi ikke snakke om det snart? Så du hvordan du tager 3 mandags? Ja. Nej. Så er du også med til 4 mål bagefter? Nej, det gør jeg ikke. Nej. Ej, Sebastian, vi skal lige snakke sammen. Okay. Sebastian, vi er altså nødt til at slå op. Nej, hvorfor? Det går bare ikke mere. Det skal nok gå, Sebastian. Ej, Louise, vi skal lige snakke sammen. Okay. Jeg havde altså lige slået op med Sebastian. Jeg kunne bare ikke mere, når jeg vidste, du var sur på mig. Det er helt fint, altså skal vi ikke bare lægge det hele bag os? Jo. Og jeg vil gerne videochat med Louise. Og hun er også online på MSN. Cool nok. Der. Hey! Hey. Ej, det er vildt fedt, vi kan videochat på MSN. Ja, jeg elsker det bare også. Ja, det er vildt fedt. Ej, jeg er bare så glad for, at vi blev veninder igen. Ja, det er virkelig godt. Ja. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Det var godt. Men vi ses i morgen, ikke? Jo, Hej hej!